Skæg hende der i USA, hvad er det hun hedder? Betty Crocker. Hun er sådan en fra altså sådan en dame der er på alle deres shake and bake, ikke? Og dengang det er jo fra 60'erne, hvor husmøderne, de begyndte at arbejde, så de havde faktisk travlt. Og så lavede de der bacon shake for at løse det der behov om at der var ikke nogen der havde tid til at lave noget fra bunden længere. Så skete det at de der husmøder fik skam og skyld over at være en dårlig mor og en dårlig hustru. Ved I, hvad så de gjorde? Så sagde de, I skal tilføje et æg og lidt olie, fordi så gav det kvinderne den der følelse af, at de selv var lidt indenover. Jo. Det er igen det der med, altså der er så meget i vores liv, der kunne være så tissenemt som en amokage, men så er det sådan lidt, at vi tilsætter lige et æg og lidt vanilje. Vi henter lidt vanilje i Polynesien først. Og så, altså, det er udelukkende for, at vi føler os værdifulde. At vores væren kommer op og bliver noget, vi kan prale af. Stop med det. Ikke? Er det ikke rigtigt? Kan I mærke, at det er sådan rimelig skønt? Hvis vi trækker vejret, så er vi her af en årsag, og det er det eneste. Så vi spiser alle de amokager, vi vil, uden at føle os skyldige over det. Men er det ikke rigtigt? Ja. Og er det ikke fantastisk, at reklamebranchen de lige finder ud af, hvad det er, der trigger os, og hvad det er, og så løser de det, og så tror vi, der blev vi hørt. Ikke? Bum, bum, jeg har bagt det i dag. Nå, er det sådan en færdig? Nej, man skal lige... man sætter lige sit eget bræg på den. Ja, så det er egentlig det, at I har følt, at det er lidt plat bare at være jer i jeres essens. Og så er I begyndt at tilføje æg og vanilje fra Polynesien og ting, I skal hente og høste og hakke, og man er sådan lidt, stop med det, knokle. Stop, ja, stop med det, ikke? Ja. Ja, trækker I vejret? Yeah.